Jeg vil gerne fortælle jer om, hvordan en multironer drone er konstrueret. Og det eksempel, vi vil tage fat i, det er det, vi kalder en quadcopter, altså en drone med fire propeller, som den her Phantom 4 Pro, jeg har stående her på billedet. Dronen er bygget op af lidt forskellige komponenter, og det, der er vigtigt for at forstå, hvordan den holder sig i luften, det er selvfølgelig propellerne. Vi har en propel her, der skal køre med ud og rundt. Og vi har, det skal propellen herover også. Og så har vi to propeller, der skal køre den anden vej rundt, nemlig mod ud. Og vi kommer tilbage til, hvorfor det er vigtigt, at de kører hver deres vej. Så udover det, så har vi til hver propel er der en motor. Vi har selvfølgelig også et batteri, den sidder cirka herinde i dronen. Og udover det, så er der selvfølgelig noget elektronik, der sidder herinde i maven af dronen. Og nogle ledninger, der forbinder motorerne med elektronikken og batteriet. Så det er sådan en meget basis konstruktion af en drone. Men lad os prøve at se på, hvordan man kan styre, hvordan dronen ligger i luften. Og lige først vil jeg faktisk vise jer en anden ting. Jeg har taget to nære billeder af de her propeller med. Den med den sorte ring, det var den, der skulle køre med uret rundt. Sådan her. Og den sølvgrå ring her viser, at propellen skal køre mod uret. Og hvis vi ser på propellens profil, så den del, der ligger herude af, der hvis vi har midten af propellen her, så vil en vinge, eller en del af propellen ser ud på den her måde, det vil sige den kant her, det er det, vi har herude, den er øverst, og når den bevæger sig igennem luften, så skal den bevæge sig den her vej, for at luften bliver presset ned af propellen. Og det er jo det, der gør, at dronen kommer til at holde sig i luften, at propellerne skubber luften ned. Tilsvarende profilen for den anden propel herover. Den er lige spejlvendt, det vil sige, at den skal dreje den her vej rundt, altså mod uret, for at kan fange noget luft og skubbe ned. Så det var sådan lige, hvad dronen er bygget af. Så lad os prøve at se på, hvordan vi faktisk kan få dronen til at blive i luften. Og også styre, hvor den ligger i luften. Og for at gøre det, så er der fire forskellige ting, vi skal være i stand til at styre. Det er dronens højde. Så lige en anden farve her. Så vi har en højde på dronen. Vi har den retning, som næsen af dronen peger i, altså hvad der er frem af den. Og så hvis vi skal bevæge os frem og tilbage. Retning, jeg skal lige skrive, det er en rotation. Og så har vi højre og venstre. Så vi vil gerne være i stand til at ændre, hvilken højde dronen er i. Vi vil gerne være i stand til at ændre, hvilken retning dronen peger i. Og tilsvarende vil vi gerne have den være i stand til at styre, om dronen flyver frem eller tilbage. Og til sidst, om vi også kan styre, om dronen flyver til højre eller til venstre. Og lad os lige sætte nogle farver på, hvad de forskellige ting hedder. Retning af dronen, det kalder vi typisk for yaw. Så frem og tilbage. For at styre det, så ændrer vi det, der hedder dronens pitch. Pitchen af dronen drejer egentlig mest om dronen peger næsten nedad, eller peger næsten opad. Og vi kommer tilbage til, hvad det gør ved, hvordan dronen bevæger sig. Til sidst, så den her med højre og venstre, har vi det, der kalder roll af dronen. Altså om den læner sig til højre eller venstre, og dermed flyver til den side. Højden. Skal vi bruge et engelsk ord til det, så er det bare altitude. Godt. Så lad os prøve at se på, hvordan de her ting egentlig kan påvirke, hvordan vi kan påvirke de her ting ved bare at ændre hastigheden på de propeller, der er på dronen. Så hvis jeg lige tegner en multirotor her. Sådan. Så havde vi to propeller, der kørte med uret rundt.
på de her to. Og jeg tegner lige to propeller, der også kører den anden vej. Der drejer rundt mod uret. Og når vi skal tænke på, hvordan en drone kan blive styret, så det eneste, vi har at gøre godt med, det er hastigheden på hver enkelt rotor. Så det er fire hastigheder. Og hvis vi nu har tegnet dronen her fra siden af, der var en propel her, så har vi en ny propel her. Så for at få den til at blive i luften, så skal hastigheden af propellerne selvfølgelig være nok til, at det løfte, som propellerne skaber, altså den kraft, der virker opad, nok bedst lige at tage en anden kulør her, at den kraft, som propellerne laver på dronen, at den er lige præcis opvejer tyngdekraftens træk i selve dronen, så vil den være i ligevægt og vil beholde den højde, den har nu. Så langt så godt. Så det vil vi gerne have, når den holder stille i luften. Hvis vi gerne vil have, at dronen skal bevæge sig lidt til siden, så vil vi gerne have, at dronen den læner sig lidt ned, som jeg prøver at tegne her. Og det, der sker, når dronen læner sig ned, det er, at tyngdekraften den hiver stadigvæk i dronen, som vi er vant til. Men propellerne, de hiver ikke direkte op længere, de hiver også lidt ud til siden. Og den samlede kraft, hvis vi lægger kraften fra de to propeller, eller de fire propeller, og så tyngdekraften sammen, så giver det det vi kalder en resulterende kraft, til den ene side, i det her tilfælde til venstre, så dronen vil begynde at bevæge sig mod venstre. Tilsvarende kan vi også få den til at flyve frem og tilbage ved, at den vipper i den rigtige retning. Så nu skal vi lige prøve at se på, hvordan vi ved at ændre hastigheden af de forskellige propeller kan ændre, hvordan dronen ligger i luften. Så hvis vi skal styre den her altitude eller højden, så skal vi øge hastigheden. Jeg kan ikke engang stave i dag. Øge hastigheden. Af alle fire propeller. Fordi når vi øger hastigheden af alle fire propeller, så løfter de lige lidt mere alle sammen. Og dermed er kraften opad, den bliver større end tyngdekraften, og så vil dronen accelerere opad. Tilsvarende kan man så prøve at se på, hvis jeg gerne vil have, at dronen hælder lidt til den ene side, hvis jeg gerne vil have, at dronen skal bevæge sig til venstre for eksempel, så kan jeg få propellerne her i højre side til at køre lidt hurtigere, så vil den side løfte sig, og så alt i alt, så vil dronen få en bevægelse mod venstre. Vil jeg gerne have, at dronen skal bevæge sig mod højre, så er det selvfølgelig det stik modsatte, jeg gør, med at jeg får propellerne i venstre side til at køre lidt hurtigere, og så vil dronen langsomt begynde at drive mod højre. Og I kan sikkert gætte, hvordan jeg skal gøre for at få dronen til at flyve fremad, eller få den til at flyve tilbage. Det er samme idé. Jeg får propellerne, der er væk fra den retning, jeg vil bevæge mig i, til at køre lidt hurtigere. Så vipper dronen næsen ned i den retning, den skal flyve fremad, eller den del af dronen, der bliver trykket ned ved, at der er nogle propeller, der kører hurtigere, det får dronen til at bevæge sig i den retning. Så vi kan styre højden, og vi kan styre frem og tilbage og højre og venstre ved at få dronen til at vippe fra side til side. Så den sidste, vi skal have fat i her, det er den, der hedder yaw. Og lad os lige se, om vi kan... Nå, jeg tegner den igen. Mit tegneprogram driller lige en smule. Sådan her. Og jeg skal bare lige huske, at jeg får gjort det på samme måde. Så vi havde de to røde propeller, der kørte med ude rundt. Vi havde de to grønne propeller, der kørte mod ude rundt. Sådan her. Godt. Hvis vi så skal ændre retningen af dronen, altså den vi kalder yaw,
skal vi egentlig få det par af propeller, der kører mere ud og rundt, til at køre med en anden hastighed end de propeller, der kører mod ud og rundt. Og hvis vi nu siger, at vi får de røde propeller til at køre lidt hurtigere rundt, så ved at de prøver, eller de kører hurtigere rundt, så vil de skubbe mere på dronen til at dreje den anden vej rundt, og det vil give, at vi alt i alt vil få dronen til at dreje sig langsomt mod venstre. Vi kan forestille os, at det her det er vejen frem på dronen. Så ved at få de røde propeller til at køre lidt hurtigere, så drejer den til venstre. Så det, der sker, hvis vi får nogle af propellerne til at køre hurtigere og ikke sætter hastigheden ned på de andre, det er, at dronen faktisk også stiger i højde. Så vi skal lige huske at få de andre propeller til at køre lidt langsommere. Alt det her det er inden for det emne, der hedder kontrolteori med, hvordan man styrer en drone. Men de her principper, de er sådan ret lette at forholde sig til. Så nu er vi faktisk ved at være igennem. Vi har set på, hvordan sådan en multirotordrone er opbygget med propeller og motorer. Og vi har snakket lidt om, hvordan man kan ved at styre hastigheden på de enkelte motorer, faktisk kan styre, hvordan dronen kommer til at bevæge sig rundt i luften.